Hallo alle sammen. I dag der skal jeg lave en vlog. Det er i dag fredag den 12. oktober, og i dag er der kulturnat inde i København. Så jeg skal derind sammen med mine veninder. Det bliver sindssygt hyggeligt, og jeg tænkte, at jeg ville vlogge, fordi jeg tænkte, det kunne være ret sådan casual og hyggeligt. Men samtidig også sådan, måske lidt spændende, fordi sådan, jeg ved ikke rigtig, hvad der sker til kulturnat i København. Men vi skal i hvert fald ind og shoppe lidt, og så skal vi nok have noget at spise, og måske have nogle drinks og sådan et eller andet. Vi ser på det, når vi kommer ind. Det er meget sådan chill, og tager det, som det kommer. Jeg havde fri fra skole i dag kl. 12, hvilket var så lækkert. Det er ferie i dag. Jeg ved ikke, om I også har ferie her den 12., men det har jeg i hvert fald. Så dejligt at have efterårsferie. Det har været så tiltrængt, fordi fuck, hvor er gym hårdt. Jeg tænker også sådan at lave en sådan Q&A omkring gym og sådan, hvordan det går og så videre sådan. Men jeg tænker også at ned og lave noget iskaffe eller et eller andet lækkert. Og så ellers skal jeg egentlig bare til at gøre mig klar til at tage afsted. Jeg tror, vi tager toget om cirka en times tid, så det er sådan, jeg har ret god tid, og jeg skal ikke rigtig gøre noget. Jeg tænker bare, mit hår har lidt brug for noget dry shampoo, tror jeg, og så skal jeg bare finde ud af, hvad for noget tøj jeg vil have på, så ja. Jeg fandt ud af, at vi havde noget kakao i køleskabet, og jeg tænker sådan der, at det kunne være ret lækkert at sådan bruge det i stedet for mælk, men jeg ved ikke, om jeg har nok her, så sådan. Jeg prøver at lave sådan en kakao-iskaffe-agtig. Ej, what, det var faktisk perfekt mængde. Lækkert. Og så selvfølgelig skal man ikke glemme isterningerne. Okay, jeg er meget spændt på, hvordan det her smager. Fuck, det er godt. What? Okay, det kan 100% anbefales, men kaffen skal være ret stærk, før det kan smages, fordi den kaffe, jeg lavede, var sygt stærk. Men det kan 100% anbefales. Det er fucking lækkert. Okay, så har jeg lige fundet ud af, hvad for noget tøj jeg skal på, og det er i det mindste en ting. Og nu skal jeg sådan lægge en lille smule makeup. Jeg ved ikke, altså jeg bruger ikke særlig meget makeup faktisk. Sådan der, jeg har faktisk først begyndt sådan rigtig at bruge makeup for sådan 2 uger siden eller sådan noget, fordi jeg ved ikke, om sommeren bruger jeg bare aldrig makeup. Men jeg har bare begyndt på det sådan lidt her igen, fordi nu begynder det at blive vinter, og så begynder man at blive bleg, og så synes jeg bare, jeg ved ikke, synes bare, man er mindre pæn om vinteren. Der er forresten ret mange af jer, som er begyndt at spørge ind til sådan, hvordan det går i forhold til sådan der mit løbeforløb og min træning og sådan noget. Og det går faktisk vildt godt. Jeg er begyndt at gå i fitness her for noget tid siden, og jeg er i fitness stort set hver dag. Jeg har faktisk ikke været i fitness i dag, men udover det, så er jeg sådan fitness sådan hver anden hver dag, hvilket er mega fedt. Jeg er blevet sygt glad for det. Så det kan jeg i hvert fald sådan der foreslå. Men jeg tænker, at jeg laver en sådan der mere sådan udvidet video, hvor jeg sådan kommer ind på sådan min udvikling og sådan, ja, så videre. Okay, jeg fik besluttet mig, og jeg endte egentlig bare med den her jakke, som er fra Mango, og så den her hvide t-shirt, som er bare fra H&M. Og så de her bukser, som er sådan noget, fløjelsagtigt stof. Jeg ved ikke, hvad det her hedder, men det er i hvert fald sådan ret blødt. Og de er fra H&M, tror jeg. Men ja, det er i hvert fald meget basic outfit. Hej, Svenny. Og lille Rita. Hej, Musi. Og Albert. Må jeg også have det? Vil du også have? Ja. Okay. Hvor skal jeg kigge hen? Der, hvor det er sgu da svært. Ej. Det er mig og Emma. Det er May. Ej. Vi overtager vloggen. Jeg kommer til at kigge ind i den anden skærm også her. Hej vennerne. Vi er på vej til København. Ja. Ja. Vi er faktisk næsten på Nørreport, så det er lækkert. Ja, og her der sidder Emma og May. Kan man ikke zoome ind på deres ansigter? Okay, så kører vi. Ja. Sorry. Og så ser man også ud. Jeg håber, det er Nu er vi på vej hjem. Vi er fucking trætte. Det var sådan faktisk ikke særlig fedt. Butikkerne lukkede omkring sådan klokken 7 og 8. Jeg synes ikke, det var fedt. Jo. Altså, det var jo fedt, men det var bare ret skuffende, fordi vi havde troet, butikkerne var åbne til sådan kl. 10. Ja, og der var slet ikke så mange mennesker. Altså. Men det var mega hyggeligt, og vi fik mega lækker mad. Det gør vi. Vil du sige noget, Emma? Det var lidt noget med butikkerne, men altså, det er jo selskabet, det handler om. Og vi fik burger. 20. Dine fødder. Emma, du ser altså lidt uhyggelig ud. Thank you.
Godmorgen. Jeg har lige lavet min morgenmad, som i dag består af en te, en masse honningmelon, fordi fuck, honningmelon er mega frøden. Og to sådan stykker brød med chokolade på, så det er jo mega lækkert. Grunden til, at jeg faktisk ikke har afsluttet den her vlog endnu, det var fordi, at i går, der var mega træt, da jeg kom hjem. Det var sindssygt hyggeligt. Det var så dejligt at være sammen med pigerne. Vi havde bare en mega dejlig tur, men jeg tænkte, at jeg lige hurtigt ville vise jer de ting, som jeg fik købt i går. Først så købte jeg noget, som egentlig ikke er inden fra magasin af, og det kan jeg lige vise først, tænker jeg. Hvor er det egentlig det fra? Er det ikke en message, tror jeg? Jo. Men det er den her trøje, som jeg har kigget på mega mange gange, men jeg gad bare ikke købe den, jeg ved ikke hvorfor. Den ser sådan her ud. Jeg synes farven er så flot. Normalt koster den 200 kroner, og den var så sat ned til 100 kroner, hvilket var meget lækkert. Så den er jeg bare sindssygt glad for at have købt. Og så udover det, så købte jeg et par bukser ind i magasin, og jeg er sindssygt meget i tvivl, om jeg sådan der vil beholde dem her, eller om jeg vil bytte dem, så jeg sådan spurgte hende med vilje, kan jeg godt bytte dem, hvis jeg fortryder-agtigt. Men grunden til, at jeg er i tvivl, det er fordi, de er så dyre, som de er. Og sådan folk er meget sådan forskellige med deres bukser, hvor mange penge de vil give for dem. Men oprindeligt så kostede de her bukser 1.800 kroner, og de var så sat ned med 70% til 540 kroner. Og 540 kroner er jo ikke... Altså jo, det er mange penge, men for et par bukser er det jo fint nok. Jeg tror bare aldrig, at jeg selv har givet så mange penge for et par bukser. Altså jeg tror, det højeste, jeg har betalt for et par bukser, har været sådan 400 kroner. Så det er derfor, jeg er sådan lidt i tvivl. Men jeg havde brug for bukser, eller i hvert fald sådan jeans. Så jeg er sådan ret glad for at købe dem, men jeg skal lige spørge min mor, hvad hun synes om dem, og hun er ikke hjemme. Så ja, jeg venter lige med at beslutte mig, til hun er hjemme. Men i hvert fald, de er fra et mærke, der hedder Rain. Så sådan her, jeg kender det faktisk ikke. Jeg ved ikke, om det er noget specielt. Det må det jo være, eftersom de koster 1.800, tænker jeg. De er meget sådan normale, og så hernede i bunden, så har de sådan en lille fin detalje-agtig. Og det, jeg synes, der er sådan, det mega fede ved dem, det er lommerne bagpå. Fordi jeg ved ikke, jeg synes bare, der er et eller andet ved det her sådan mørke. Og det ligner, at lommerne er sat forkert på. Jeg ved ikke, jeg synes bare, det er super fedt. Men ja, de er mega cool, og jeg er faktisk virkelig glad for at købe dem. Men jeg skal bare lige hurtigt have min mammas approval. Jeg ved ikke, om I kender det, men sådan, nogle gange hjælper det bare, at ens mor siger sådan, go for it, eller ikke go for it-agtigt. Men ja, det var faktisk meningen, at jeg skulle have fået huller i ørerne i går. Men så da vi kom ind i sådan der magasin, hvor det var meningen, jeg ville have gjort det, så siger de sådan, at vi laver huller i ørerne, bare ikke lige i dag. Og så er vi sådan, nå, okay. Og så sådan, da vi spurgte om det, der var klokken 7, og alle butikkerne lukkede klokken 8, og så kunne vi ikke nå at finde en butik, hvor at, ja, hvor at jeg kunne få det lavet, og så gav vi bare lidt op. Men jeg skal ind til Helsingør i dag med min anden ven, Clara, som I godt kender, hvis I har fulgt med i lang tid i hvert fald. Og der overvejer jeg at få det lavet. Jeg vil godt have lavet et tredje hul her og et fjerde hul her, for jeg har et hul her på sådan to hernede, ikke? Men det er også bare sådan, jeg kunne også bare lave det selv, fordi for eksempel det her har jeg lavet selv, så det er sådan, jeg ved det ikke helt. Jeg ser på det, men men om ikke er det, så ligger nok en video ud af det på Insta eller et eller andet, hvis jeg får det lavet. Men jeg tænker egentlig bare, at jeg slutter den her vlog af nu. Det var sådan en mega hyggelig vlog. Jeg håber, I kunne lide den. Og sorry for resten, jeg slet ikke fået sagt, at jeg ikke har uploadet i sådan 2 uger eller sådan noget. Men der har bare været så meget stress på med gym og sådan der. Jeg ved ikke, jeg håber virkelig, at det bliver bedre nu, hvor jeg sådan kommer ud af grundforløbet på gym. Fordi så har jeg fået at vide, at det bliver mindre hårdt. Men ja, tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, I kunne lide videoen. Og hvis I kunne, så må I meget gerne huske at give den et like. Og ellers er der egentlig ikke så meget andet at sige, end at vi forhåbentlig ses meget snart igen. Hej hej!